påfyldning af metal refiller til Vapor X'en. Lad den stå på dutten. Første gang den påfyldes, så skal man dryppe 7-8 dråber og vente 3-4 timer, før man bruger den. Men vi har snydt lidt, så her er en, som der er puttet rygevæske i, og man tager og gør sådan her. Voilà. Hvis man skal bruge de andre refiler, så gør man sådan her. Man tager den gennemsigtige refil, man tager låget af den, så påfylder man lige så meget væske, man har lyst til i princippet. Og så er det, at man stopper den her på igen. Prøver den her her. Voilà, så har man den.